Januar er indbegrebet af slankekur, sjap og nedtur. Men bare rolig, der er nogen, der har det værre end dig. Nu serverer Zulu en syg cocktail af katastrofale film. Hvor naturen går amok, hvor der kommer uventede gæster, med voldelige potplanter og andre frygteligheder, der overgår enhver januarkrise. Hver mandag til lørdag kan du se film med folk, der har det meget værre end dig. I aften kan du se The Call. Det er 20:45.